Hej venner, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har inde på min Instagram spurgt jer, om I kunne tænke jer at se min julepyntsamling. Det her bliver en video over flere gange i små klip. Fordi jeg har 1, 2, 3 kasser fyldt med julepynt. Der er to små, en lille, en mellem og en stor, og så noget løst. Så lige en opdatering om lige præcis, hvad der sker i denne her video. Den bliver lang, så jeg tænker, at hvis du ikke orker det, så tag det i små bidder, for det her bliver langt. Men tag nogle popcorn, drik en kop kaffe, drik noget te, hvad nu end du drikker og spiser. Hyg dig med det, fordi det her bliver langt. Så følg med. Hej venner. Så lige foran mig står kasserne. De er store, synes jeg. Her er lidt af det. Den lille, vi starter med de små. Jeg ved ikke, hvor mange synes, det her er spændende, men jeg spurgte jo ind på min Instagram, og der var nogen, der skrev, mange skrev, at det vil de gerne se. Jeg tænker lige, vi skal kan starte med det, der er løst, og det, jeg har i forvejen, som I har set i min tidligere udgang. Det var de her, som jeg tænker at bruge som adventsløs. Det fjerde, det er lige over på mit arbejde, fordi jeg vil lave nogle holdere, og det så I også i min julevideo. Og den er kommet op. Den kommer op. Den er kommet op, når I ser den her. Så ja, det er jeg vil lave på arbejde, som I så. Det var lige det løs. Så tager vi lige den lille her. Den er godt pakket ind. Der har jeg den her, et nisselandskab, og ham her, som er fra København for mange år siden, da jeg stadig var ung og barn. Nu er jeg 24, så ja. Det var, hvad jeg havde i den, og den her er mit nisselandskab. Jeg har flere af sådan nogle her, noget i andre kasser. Jeg tænker, at den store, den viser jeg, hvad jeg har, fordi jeg gider ikke til at pakke det hele op af den. Fordi det bliver besværligt at pakke det ned igen, og jeg har lagt det på en bestemt måde. Så der tænker jeg lidt, at det her, det bliver lige hård, kort, hurtigt ned igennem den. Fordi den tager noget tid at komme igennem. Der er noget helt nede bunden, der ligger perleplader, og der ligger julehuler op. Og så er mit juletræ, det ligger over hjørnet, og det tager jeg ikke frem, for det er besværligt. Men det kommer I til at se, når jeg pynter op, for der har jeg også tænkt mig at lave en video med. Hvis vi tager den her, så står der juledue. Der er en juledue her. Og nogle andre juledue, som er svære at lægge sammen, derfor kalder jeg den juledue. Og så mit julefad, som er faktisk, jeg tænker at sætte min lys på. Når de kommer hjem sammen med juleduer og sådan noget. Men det kommer I til at se, når jeg pynter op til jul. Jeg tænker, at vi går hurtigt igennem den store, fordi den er stor. Den fylder, hvis man ved, hvordan en støvsugerkasse er, så sådan en, den fylder den. Og den er ikke kun stor. Men den er også tung. Og jeg har en dårlig ryg, så det er lidt besværligt for mig at løfte den. Men der tænker lige, at jeg vender kameraet om, så I kan se, fordi jeg tager ikke alt det her op. Det er virkelig en stor, så jeg vender lige kameraet, og så kan I se det. Her kan I se, at jeg har noget julestjerne, en bamse, noget nisselandskab, en lille den, lys og et fad. Og en julemand, som min farmor gav mig for mange år siden. Og nogle julestjerner, der skal på træet. Nogle trommer. En bånd. Nogle julekugler og et adventslys. Eller eksempelvis en holder til det og fjernbetjening. Og noget julekædværk og noget perleplade der. Og den der. Og så ned under, der har jeg julekugler igen. Her ligger resterne af en juledug og nogle julestjerner.
Og her ligger nogle nissehuer og nogle andre lys, jeg også skal have op og sådan. Så ja, det var faktisk bare min julepynt samling. Hej venner, i dag er det så lørdag, og det er den 19. november. Så ja, hvad hedder det? I går var det fredag, og jeg fik at vide, at min kædedyne, som jeg har lånt af Kofus Minde, kan jeg aflevere tilbage snart, fordi nu får jeg min egen kugledyne. Det har min kommune sagt ja til. Det her er en video. I har lige set noget julepynt samling, og når I så ser slutningen på den her video, så vil I se, at jeg har det samme tøj på, som jeg havde i starten af videoen. Er simpelthen fordi, at jeg tænker, at den bliver for kort med min julesamling af julepynt, så jeg plopper lige forbi og laver den lidt længere. Så ja, det er derfor, det er sådan lidt forvirrende for jer at se med. Beklager meget. Hej venner, jeg har lagt at se lidt iPad og slapper lidt af, og her senere så skal jeg lige have renset min håndvask, der hvor vand løber ud, at det skal afkalkes. Og jeg er, kan godt forklare, hvorfor jeg er skidetræt. Jeg fik et anfald i går. Jeg blev lidt hissig og ked af det på samme tid. Så det dræner lidt min energi. Og det er jo lørdag, så der skal ikke ske det store. Så det er egentlig meget normalt bare at ligge og slappe af under min sansedyne her. Jeg skal også have skiftet det her betræk og læn og det hele, tænker jeg. Og rute op på mit værelse. Lad os se, hvad jeg får overskud til, eller om jeg bare falder i søvn. Det bliver spændende. Her var lige en opdatering, og klokken den er ved at være 12, så ja. Nå venner, jeg har lige i morgen kommer ham, jeg efterspurgt, og gjorde, jeg blev sur og ked af det i går. Han er kommet i dag, heldigvis for det. Og jeg har forklaret ham det med min computer. Han tager noget værktøj på med i morgen og fikser det. Så ja, nu vil jeg lige sidde og drikke min energidrik, og så vil jeg slappe lidt af og gå i gang med dagen. Ja, lige præcis. Så er det sgu cookie. Så har jeg lige fået noget at spise, og I så mig lige spise en cookie. En af vores ansatte i går bagt en cookie, og jeg spiste den i går og en i dag. De smager faktisk meget godt. Så. Og til frokost fik jeg bare lidt kylling og sådan lidt af hvert. Så ja, det var bare lige en opdatering. Hey, venner. Det er lidt ændringer i planen. Jeg skal selvfølgelig have skiftet sengetøj på sengen. Men jeg tænker, at i dag pynter jeg op til jul. Det ved jeg, at jeg elsker julepynt op og gør det lidt hyggeligt på mit værelse. Men ikke, at det kan ændre lidt mit humør efter i går, så ja. Det er hyggeligt med noget julepynt, og jeg viser jer, når jeg har pyntet op, hvordan det er blevet og sådan noget. Så jeg håber lidt, I kan se, hvordan det er nu. Lige nu skal I forestille jer, at det er roligt, så. Jeg viser jer lige, hvordan det så ud før og efter. Så følg med. Ja, der ligger lige noget tøj, men ellers ser det egentlig faktisk bare sådan her ud. Lidt rodet og sådan lidt af hvert. Og sådan lidt. Der er lidt rodet derovre og lidt der. Og lidt i vinduet skal jeg også have pyntet op og sådan lidt omkring. Og nogle duer på bordet, der rutter lidt rundt og rykker rundt. Så her var lige bare, hvordan mit valg så ud før. Og så tænker jeg, at vi venter tilbage, når jeg har pyntet op. Hej venner, jeg har ikke lige fået pyntet op endnu. Jeg har fået skiftet sengetøj, som I kan se. Jeg ved ikke lige, hvornår jeg pynter op. Jeg tror ikke, det bliver den her video. Beklager, for jeg sagde det. Men nu må vi se. Den er jo stadig lørdag, den er jo stadig lang. Klokken er kun lige ved at være 15, så ja. Nu må vi se. Spændende. Hej venner. Jeg vil lige springe forbi, inden at den her video den slutter. Og sige, jeg ved godt, at den ikke måske har været den spændendeste, eller særlig, hvad skal man sige, sjov som mine, de plejer at være, og inspirerende. Men det her er lidt, hvad der er gået galt i løbet af ugen, og hvorfor jeg ikke har uploadet, og hvad der er gået galt og sådan noget. Jeg fik lidt et anfald om fredagen, hvor jeg blev lidt ked af det, fordi min computer også var gået ned, den var gået ned, så jeg har ikke kunnet uploade, så derfor får I to videoer på samme dag. Det var ikke meningen, at den her skulle være så indviklet og så kort fortalt og være så indviklet, som den var. Men jeg vil hellere sætte det sammen på den her måde, i stedet for, at jeg ikke, hvad skal man sige, at jeg ikke uploader nogen video. Nogen vil nok synes, at jeg skulle lade være med at uploade den, når den er så roligt og indviklet. Men så kan I egentlig også se, hvor travlt jeg egentlig har det på mit, hvordan det er. Næste video viser jeg, hvordan mit julepynt er blevet på værelset og sådan lidt af hvert. Men det får I også ved i starten af introen af næste video. En lille hurtig blog for mig og min julepyntsamling.
Jeg håber, I har nyt at følge med. Og ellers så ses vi næste gang. Jeg ved godt, videoen har ikke blevet så lang. Men det var også bare lige hurtigt, fordi ellers tog det her flere timer at lave. Og jeg tænker ikke, at I magter at se så længe af det. Så ja, her var lige en julepyntsamling af mig. Vi ses næste gang. Tak fordi I så med. Hej hej.